Hej, mit navn er Jakob, og jeg er medejer af Brun Munk. Velkommen til. Når du handler online hos os, bliver du automatisk en del af mig, Brun Munk, som udløser en 5-års garanti. Dit nye Brun Munk møbel er på vej hjem til dig efter ordrebehandling og produktion på vores fabrik. Forvent 6-8 ugers produktionstid på grund af håndlavet kvalitet. På vores QuickShip-program kan du forvente en 2-3 ugers leveringstid. Når du har lagt ordren på hjemmesiden, inkluderer vi en gratis flaske specialolie og en serviceaftale. Dette gælder kun vores massivtræsprodukter. Som en del af vores medlemsklub får du adgang til en masse fordele. Du bliver også en del af vores serviceflow, hvor vi blandt andet hjælper dig med, hvordan du skal pleje dit Brun Munk produkt. Vi kommer også med en masse tips til, hvordan man fjerner rødvinspletter, hvordan man sliber sit bord, hvordan man olierer sit bord, og hvad man ellers kunne få brug for i det daglige. Er du i tvivl om, hvilket stof, læder eller træ, du skal vælge til det nye Brun Munk møbel, så kan du gå på hjemmesiden og browse alle vores samples. Vi tilbyder op til 5 gratis prøver, og du skal kun betale for fragten. Velkommen til Brun Munk, hvor kvalitet og service mødes.